så alle sammen. I denne uge er det uge 10, og det betyder, at det er tema uge for Lillehusskolen. Og det betyder, at denne uges tema er bevægelse i undervisningen. Og så til det har vi fundet på en leg, hvor man skulle tage en papir, og så skulle man læse, hvad der stod. Så her står der run around the public toilet 3 times. Så skulle for eksempel her, Christina, så skulle hun løbe rundt om toilettet 3 gange. Og man kan se, at hun er i gang med at løbe. Og der kommer hun. Og der kommer hun igen. Sådan, Christina. Og så nu vil vi vise dig